komme indenfor. Kære elever på Blikkerskolen, hvad enten I nu sidder i klasseværelset eller sidder hjemme og har hjemmeundervisning, så vil jeg gerne sende en julehilsen her fra kirken. I er savnet. Jeg savner vores juleafslutninger, hvor vi kan fylde rummet med sang, men mest af alt med jer. Sådan er det ikke i år. Derfor er kirken tom. Og en tom kirke, ja, det er lidt ligesom en skolegård i sommerferien. Der er ikke rigtig noget ved den, når ikke der er elever og lærere. Jeg boede, da jeg var på jeres alder foran en skole, den skole, jeg gik på. Om sommerferien kunne jeg godt finde på at løbe over og spille lidt bold i skolegården, eller måske tage en rutsjetur, for man behøvede ikke at stå i kø. Men det er bare mærkeligt. Der var jo ikke nogen børn. Der var ikke nogen lærere. Og en skole er vel først en skole, når der både er børn, elever, pædagoger og lærere. Ligesom en kirke jo også først for alvor er en kirke, når der er nogen at være kirke sammen med. Og det ikke bare er en gammel præst, der sidder her og er alene og savner jer. Og savner den måde, vi plejer at fejre advent og julen på. Men der skal være en hjertelig hilsen, glædelig jul her fra kirken til jer elever på Blikkerskolen. Og så har jeg taget den her gamle bog med, som fortæller nogle af de gamle historier. Jeg vil nemlig godt dele en af historierne med jer. Vi skal næsten 200 år tilbage. Der boede der en præst over i præstegården, hvor jeg nu bor. Og ligesom mig boede han der med sin familie, men den her familie havde altså 10 børn. Det er lidt flere børn, end vi har, må man sige. Den mindste og yngste hed Benjamin. Og den her historie foregår den 24. december, mens de alle sammen går og venter på, at det skal blive jul. Alle sammen går og venter på, at de er færdige, og de kan gå til julegudstjeneste, hvor faren, der dengang var præst her, skal holde julegudstjeneste. Benjamin kan ikke få tiden til at gå. Det trækker ud. Han keder sig. Og han keder sig. Og når man keder sig, så kan man godt få lyst til sådan og drille nogen, og sådan er Benjamin også. Og han går ud på gårdspladsen, og så kigger han hen mod søen dernede, som stadig ligger der, nu nok mere af en dam i dag, og så ser han, at der foran hønsegården og søen, der går familiens hane, sådan en laksefarvet hane af arten Faverolles, den ser så stolt og blæret ud, som den går rundt der, med hovedet højt på skrå og galer. Og Benjamin får lyst til at drille den. Han får lyst til at se, hvad sådan en hane egentlig er værd, når det kommer til stykke. Så han flugs løber han hen, smider hanen ned i dammen eller søen, for at se, hvordan den så vil klare sig. Han regner selvfølgelig med, at hanen den kan svømme. Men det kan den ikke. Lige meget hvor meget den basker med vingerne og med fødderne, så synker den til bunds. Og Benjamin ved godt, at det er altså ikke godt. Så han hopper ud i søen, og han får reddet den noget forpjuskede hane, og får den båret op, og moren inde i køkkenet har hørt alt balladen. Hun kommer drønende ud af køkkendøren i enden af præstegården og siger, hvad sker der? Og Benjamin kommer sådan lidt slukøret med hanen i favnen og giver den til sin mor. Og hvis ikke det havde været den 24. december, ja, så havde han nok fået en lusing, for det var man lidt mere tilbøjelig til der for et par hundrede år siden, og synes det var i orden, når børnene ikke opførte sig ordentligt. Men det var jo den 24. Så han fik en anden straf. Han fik at vide, at han måtte ikke tage med til julegudstjenesten. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, at den straf var der til at bære. Men for Benjamin, der havde glædet sig sådan til at komme op og se julelysene og se det store juletræ og se sin far på prædikestolen fortælle en julehistorie eller holde en juleprædiken, der var det noget, der gjorde ham rigtig ked af det. Men der var ikke noget at gøre ved det. Han måtte pænt blive hjemme. Han måtte pænt se sine store søskende og sine forældre gøre sig klar, alt imens han bare kunne gå og kukkelure og vente på, at de kom hjem fra kirke. Han kunne også høre sådan lidt på afstand, da de kom op på kirkegården, at de grinede og hilste på deres
kammerater fra skolen. Åh, hvor han savnede det. Åh, hvor han ville ønske, at han ikke havde smidt hanen i søen. Men så fik han en idé. Hvis han nu, når de alle sammen var kommet ind i kirken, bare lige så stille sne sig op på kirkegården. Han kendte jo vejen, det var lige ved siden af præstegården. Så kunne han kravle op på den store gravsten, der var ud for vinduet, og så kunne han kigge ind og se alle de mange smukke julelys og de store juletræ. Så Benjamin gik afsted. Han kunne høre, at klokken var færdig med at ringe, de nu var i gang med at synge derinde. Og ligesom han kommer ind på kirkegården, så ser han, det var helt nede ved jorden, det var helt nede ved kirkediget. Og da Benjamin nok var mere nysgerrig, end han var bange, så gik han helt hen til diget for at se, hvad det var for noget lys, der lyste der i mørket. Det så med sanden ud, som om det var ild, der var gået, sten, der var gået ild i. Sten, der tumlede om mellem hinanden og glødede nedenfor diget. Benjamin kunne se, at der var huller rundt om i diget, der hvor stenene havde siddet. Nu bevægede de sig rundt omkring i en sær rullende gang ned på jorden foran ham på kirkegården. Pludselig hørte han en stemme, en fin og dyb stemme, der på en gang siger, så går vi til Bethlehem. Og alle stenene ordnede sig på række efter størrelse, og et mærkeligt optog af sten satte i bevægelse. Stenene gav sådan små hop, som de prøvede at flyve, og de lettede også en lille smule fra vejen, samtidig med at de udstødte syngende toner. De strålede som stjerner, der var faldet ned fra himlen. Fremad gik stenene, og Benjamin, der havde glemt alt om julesang og juletræ, sluttede rækken bag ved den sidste sten. Han begyndte at kunne skelne, hvad de sang. Frygt ikke. Vi forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket, sang de. Som et ekko gentog hver sten i rækken, hvad den foran havde sunget. Og sangen lå som et helt tæppe ud over hele kirkegården. Og det var, som om de glødende sten efterlod noget af deres skær over alt, hvor de kom frem. Så kirkegården blev dækket af toner, af musik og af lys. Benjamin syntes, han aldrig havde set noget og hørt noget, der var så smukt. Han glemte alt om, at sten jo hverken kan lyse eller synge, for han kunne se og høre, at det gjorde de. Og han ønskede, at det her aldrig måtte holde op. Så standsede stenene omkring en grav, og de sang ganske stille. Benjamin opdagede, at det var der, hvor hans bedstefar lå begravet. Og det var der, hvor hans lillesøster også i sin tid for 2 år siden var blevet begravet. Det havde været så hårdt og slemt, at alle havde grædt. De havde også sunget, men de havde ikke lyttet nær så smukt som stensang. Og med et blev der helt stille. Mens lyset fra dem lå ud over gravstedet, og Benjamin ønskede, at hans mor kunne se, hvor pænt det var, så fik han andet at tænke på. For den største af stenene sagde, frygt ikke, Benjamin. Vi forkynder dig en stor glæde. I dag er frelseren født i Bethlehems by, så du kan være glad. Hvem er I, fik Benjamin sagt, før han nåede at tænke sig om han turde. Vi er Bethlehems stjerner. Vi er de stjerner, der skinnede, dansede og sang over Bethlehem den første jul. Og vi skinnede så stærkt, at lyset fik os til at briste i 1000 og 18.000 små stykker. Derfor var himlen så klar den nat, at ingen nogensinde har glemt det. Men da natten var forbi, faldt vi alle sammen ud over jorden som sten. Alle vegne findes vi, men kun julenat, ja, der kendes vi. Der får vi igen lov til at danse og lyse som stjerner. Vi, der har fået embedet som kirkedige, har den særlige opgave, at vi skal synge freden ind for de døde, mens de levende sidder i kirken og synger. Fordi du gjorde os følge på runden i år, så finder vi det ret og rimeligt at synge en særlig sang for din bedstefar og din lillesøster. Læg for resten mærke til, at hendes gravsten begynder at gløde og stråle nu. Den er også en af os, en stjerne. Vi er mange, utallige, ligesom havets sand. Stenen tav. Men lillesøsterens gravsten stemte i med en sang, og Benjamin opdagede, at han kunne synge med.
Dejlig er den himmel blå, lyst det er at se derpå, hvor de gyldne stjerner blinke, hvor de smile, hvor de vinke, os fra jorden op til sig, os fra jorden op til sig. Uvilkårligt så Benjamin op mod himlen, der virkelig var oversået med utallige stjerner. Mon de også sang med? Da han så ned igen, så var der mørkt omkring ham. De skinnende sten eller stjerneskud, skulle han vel kalde dem, var alle sammen væk. Nu kunne han høre sangen inden fra kirken. Aldrig forstummer tonen fra himmerigsandlig. Så var julegudstjenesten nok snart ved at være forbi. Benjamin satte i løb ud af kirkegården og hjem, før de andre kom. Men hele den juleaften kunne Benjamin ikke komme fra tanken om de syngende og vandrende sten og det lys, de havde kastet over gravene. Han var så glad for, at hans lillesøsters gravsten var en stjerne. Han var drømmende og fjern hele aften, og hans mor var ved at fortryde, at han ikke var kommet med til julegudstjenesten. Hun skulle ikke være så hård ved ham på selve den hellige aften. Frygt ikke, vi forkynder dig en stor glæde, som skal være for hele folket, sagde Benjamin grav alvorligt til sin mor, da han kyssede hende godnat. Du ser ud som om, du ser syner, sagde moren, og så undersøgende på ham. Jeg har set stjerneskud, sagde han. Jamen, så må du jo ønske, sagde moren. Men Benjamin havde slet ingenting mere at ønske sig den aften. Og om natten drømte han, at han igen gik rundt sammen med de lysende og de syngende sten. Vi ses i det nye år, det er jeg sikker på. Enten over hos jer på skolen, eller måske herover eller på kirkegården, eller hvor vi nu skal lave noget sammen. Så glædelig jul.